Kære kollegaer i Social og Sundhed, velkommen til årets sidste nyhedsbrev. Vi er lige på vej ind i december. Vi har haft første advent i december, så julen den står for døren. Og dermed tager vi også afsked for et rigtig travlt, men godt arbejdsår. Nu er juledekorationen tændt, men udenfor der skinner solen faktisk. Og det er jo rigtig dejligt, for så giver det godt vejr til for jer, der kører og cykler rundt og kommer nemt rundt til borgerne. Og pas nu godt på hinanden og jer selv, når I kører derude, og husk nu vores cykelhjelme. Når året render ud, så siger vi også farvel og tak til det gamle byråd. Tak for 4 års godt samarbejde, hvor vi har implementeret og ændret rigtig mange ting til gavn for borgerne i Sønderborg Kommune. En særlig tak skal selvfølgelig lyde til Socialudvalget og til Sundhedsudvalget for det rigtig gode arbejde, I har leveret, og for den støtte og opbakning, I har givet forvaltningen altid. Det er uvurderlig støtte, når vi skal gennemføre tingene, at vi har et rigtig godt samarbejde. Og vi vil selvfølgelig også bruge lejligheden til at sige velkommen til det nye byråd og det nye udvalg, og jeg håber også, i de næste 4 år, vi får et rigtig godt og konstruktivt samarbejde. Og samarbejde, det har vi også haft i vores lokale medudvalg, både ude på den enkelte arbejdsplads, i vores centrale medudvalg, CMU. Der vil jeg gerne sige tak for de diskussioner, refleksioner og boksekampe, vi har taget en gang imellem, når vi skulle finde den rigtige vej i sagerne. Men det er fuldstændig afgørende, at vi er i god dialog med hinanden, så vi kan flytte noget i fællesskab. Og det er afgørende, at vi kender hinandens roller og hinandens synspunkter, så vi bedre kan udvikle forvaltningen til gavn for borgerne i kommunen. Så endnu en gang, tusind tak for det rigtig gode samarbejde. Og 2013 har jo været travlt. Det var det også i 12, og det bliver det også i 14. Vi har fået gennemført rigtig mange ting. Jeg kan nævne planer for ældreboliger, planer for psykiatriområdet, planer for handicapområdet, en ny tandklinik, ny sundhedspolitik, sundhedsplaner, udsatteråd, psykiatripolitik. Ja, jeg kunne blive ved. Det dejlige er, at det er sket i en fælles forståelse mellem byrådet, forvaltningen og borgerne, sådan vi kommer den rigtige vej hen. Og jeg ved godt, at vi kan ikke hver dag gøre alle tilfredse, men så længe hovedparten er tilfreds med vores service og de ydelser, vi leverer, så er vi rigtig godt tilfreds i forvaltningen. Og det skylder jeg jer, mine kollegaer, rigtig mange tak for. Så håber jeg også, at sneen ikke får lagt sig for tyk her hen over julen, sådan at det bliver en rigtig rolig og fredelig jul, og I får tid til at nyde noget ferie sammen med jeres familie og jeres nærmeste. Så jeg vil gerne benytte lejligheden igen til at sige rigtig mange tak for et rigtig godt arbejdsår. Ønsker jer selv, jeres familier, nærmeste en rigtig god jul, og pas nu rigtig godt på hinanden. Tak skal I have.